Godmorgen. Er du allerede stået op? Jeg tror, jeg spiser kage til morgenmad. Det er jo jul. Okay, jeg har virkelig lyst til chokolade, så jeg tror altså, jeg åbner min kalender nu. Nå, okay. Ja, så... Okay. Er det ikke meningen, man gør det om morgenen? Jo, jeg åbner altid min om morgenen. Ja, så det er bare mig, der har været en mærkelig en. Vi har været inde... Vi har spist lillebrors hjerte. Og vi har spist noget af luften. Og vi har spist gule gris hjerte. Ikke, jeg mener, undskyld, lillebrors hjerne. Ikke hjerte. Og nu mangler vi den fjerde, og det er... Den anden side af gule gris patter. Nu har vi... Vi har fået... Kan du gætte, hvad det er her? Hvad kan du gætte, hvad det her er klippet? Et juletræ. Nej. Gave. Jeg tror, gave. Det er en trompet. Julekugle. En trompet? Jeg er ikke lige klar over det. What the fuck? En dejlig måde at starte morgen ud på. Skal vi se, hvad vi skal lave i dag for at redde julen? Ja. Yeah. What up, Frosty? Nå, han gider ikke at snakke med mig. Ej, Frosty, nu skal du ikke... Giv mig den kolde skulder. Okay, jo. Hey, I still feel bad for, hvad der skete sidste gang, jeg sendte ud. Jeg lover dig, at i dag er fuldstændig anderledes. Der er et kæmpe tårn. Altså et andet et. Jeg var ude og tjekkede ud mig selv, men det var alt for højt åbent. Den her gang har jeg noget at gøre med en winter bagkål. Oh, nej. Just check it out and tell me what you found. Ej, okay, Freddy, hvad fanden? Kan du prøve at se alle de her tårne, der er i baggrunden? Alle de tårne, vi skal igennem. Okay. Døde du? Ah! Ej, det er da sgu da mega svært, det her. Det er kraldmadder. Nej. Oh my god, det her kommer til at tage lang tid. Okay. Jeg prøver i midten. Jamen, jeg prøver også i midten, men den fucker det op. Okay, midten den fungerer ikke. Ja, midten fungerer ikke. Så prøver vi midten lidt til højre. Det gik heller ikke særlig godt. Jeg prøver lige igen. Ja. Det er fordi, jeg kan slet ikke se noget. Okay, midten lidt til højre virket. Okay, se her. Her. Ja. Du skal herned. Så skal du bare lægge dig helt til væk, og så til sidst skal du gå ud. Det virkede lige før. Åh, den er der næsten. Ja. Ja. Nej, jeg tager på. Gjorde du det? Nej, jeg tager på. Du skal bare herover og så ind her, og så gå helt herover i hjørnet. Og helt derover. Så helt over i hjørnet. Og så til sidst, så skal du skynde dig at gå ud. Hvis du kan nå det. Ah, okay. Kan du få det til at fungere? Nej. Nå. Det gør, at du skal gøre det helt i hjørnet, så ved jeg ikke, at du skal gøre det herude. Den er der næsten. Jeg røg ned i vandet med at døde. Ej, lort. Okay. Okay. Ja, Clem, jeg gjorde det! Oh my god. Kom ned til mig. Du skal gøre det der, som du selv siger. Glint, du gjorde det! Yeah, back to town. Yeah, man, let's go back to the town. Nothing, huh? Jeg er ked af det. Jeg var virkelig sikker den her gang. Vi har lavet vores andet hus færdigt. Du kan tage dig selv hjem, ses i morgen, spørgsmålstegn. Hvorfor er det, at det er Freddy, der begynder at snakke til mig nu? Det er da mærkeligt. Jeg kan godt lide, at Snowy bare brænder. Hvorhen har de lavet hus henne? Jeg tror, det er oppe på bakken. Men har vi ikke lige? Det så vi sidste gang. Det kan være, at de laver et nyt hus deroppe. Men hvorfor laver de hus? Er det ikke meningen, vi skal hjælpe julemanden? De er bare blevet ejendomsmæglere og sådan noget. Jeg bryder lige ind hos dem. Det er et flot hus, de har lavet det andet her. Ja, det er lidt mærkeligt valg af blok, synes jeg. Ja, det synes jeg ikke. Der var ikke noget. Ej, men har de ikke nogen ting? Kæft, der sover mange mennesker her.
er godt nok fattige. Man kan låse sig selv ud på terrassen. Der er ingen nogen ting her. Fattige. Fucking fattige. Fattige røv. Ej, hvor er det fint landskab glemt. Det er det så smukt. Nå. Skal vi gå i seng? Jamen, altså, jeg slog mig ret hårdt ned af det. Ja, det gjorde jeg godt nok også. Jeg sov. Altså, ja. Det var virkelig... Det var godt nok hårdt, altså. Wow. Bare klask. Klask, og så... Mærke, hvad er det? Nogle er bare... Ja. Sprækket... Ud over det hele. Hvem er det her? Oh, no. Åh, vent! Solen går ned, glemt. For en gang af skyld. Og der er også en sådan en her enchantment. Kan jeg enchant mit brød? Nej, jo. Hvorfor har de så mange jukeboxes? Hvor meget musik hører de lige? Det her var musik hele tiden. Det er gerne at lave. Au, man slår sig, når man står i den her seng. Jeg skal ikke. Slår man sig, når man går i seng? Jeg skulle ned til at... Slår man hovedet lige op i bøgerne. lad os gå ned. Åh, jeg var lige ved at dø der. Kan vi skubbe? Vil du ikke sove i huset? Nej, jeg vil sove i mit telt. Hvad skal jeg for? Jeg er lige ved at ofre Freddy. Ja. Der er faktisk noget. Og der er kød i ovnen. Rapid stew. Ej, det kan jeg. Brænd det, glemt. Brænd det. Fanden, Freddy, du står og serverer os. Ja, mand, vi vil ikke have rapid stew. Prøv at se her. Rabbit stew, og der er sådan en helt stegt kanin, altså. Og helt ud af skide. Prøv at se sådan her. Der. Hed det selv. Skab dig. Skab dig, puha, Freddy. Puha. Der er ikke nogen gaver i år i hvert fald. Det skal ej, jeg ikke sige til jer. Ej, altså, når vi møder julemand, så siger vi til ham. Du mishandler. Puha. Ad. Skab dig. Ja, puha. Puha, da. Altså, jeg får det helt dårligt. Puha, du gør jeg ikke. Det kan jeg slet ikke tage. Godnat, og vi ses i morgen den 5. december.